Yo guys, og velkommen til. Min webcam det laggede lige før, da jeg optog. Men nu tror jeg, det virker igen. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men, tror det eller ej, vi skal gerne med en havvideo. Så lad os komme i gang. Det her det er ikke fra der, hvor jeg købte mad. Men, det er nogle nye bukser. Kopperbukser her. Så det er mega nice, at det har fået fra min mor af, så det var sikkert hende, hun gav mig dem. Så det bestiller jeg lige hernede. Sådan her. Så hænger de på en stol nu. Og jo, og det kan jeg det her. Det er det for. Jeg har købt for 277,11. Så lad os komme i gang med det. Og nu kender jeg nærmest princippet. Nachos, of course. Jeg har ikke købt noget og cheddar ost. Det er også ikke. Nachos. Og så skal vi have sådan en stor sandwich her. Til 30 kroner. Sådan en her sandwich med kylling og bacon og det. Og så kan vi også finde noget mælk. Minimælk. Og kan vi have endelig noget riserans, som jeg mangler. Så det er for dig. Jeg havde ikke med tilbage det. Og cola. Jeg kan 4 cola i dag. Cola. Noget æg. Noget æg. Okay, det gør sådan, når jeg skal vise det normalt. Det var nummer 2, cola. Og kan vi ligesom burgerbolle her. Det var på tilbud, så hvorfor ikke gøre det? Så 4 boller af dem her, grove boller. Så ja. Og rødbeder. Jeg havde ikke flere rødbeder. Så kan vi også lige en rødbede her. Og nu kommer vi til lidt usund her, men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Fastelavnsboller, er det ikke det? Jo, fastelavnsboller. 4 stykker blandet. Det kunne jeg simpelthen ikke stå for. Jeg har ikke fået nogen fastelavnsboller endnu. Så det er nok på tid, at jeg får noget fastelavnsboller. Selvom jeg ikke har godt af det, men man skal hygge sig i gang imellem, synes jeg. Så fastelavnsboller. Og så har jeg lige købt som 2 af de her laks, indbagt laks, normalt 30 kroner, 20 kroner, så man sparer lige 10, så tja, hvorfor ikke købe 2 alligevel. Så jeg køber har købt to af dem her, indbagt laks her, så det er for godt. Og cola, og jeg skulle egentlig have købt noget magister, men jeg må hellere lade være med at købe noget kød, når jeg har kød i fryseren og sådan noget. Så majs. Noget majs, ja. Så det var simpelthen det, var simpelthen det. Og som sagt, det blev 277 kroner. Så ja, det var sgu fint nok. Så kan I lige få view her. Noget view her, hvad jeg købt. Så der er noget laks der, noget burgerboller og sandwich, nachos, fastelavnsboller, majs og bedre, og 4 pepsier, og noget mælk, og risengrøns, og noget æg. Så, ja guys, jeg vil bare sige til, det var det for den her video her. Videoen kommer nok først ud, i aften i gang. Jeg tror, jeg er alligevel ind og sove lidt nu. Som jeg nok skulle gøre, men det gør jeg sgu alligevel. Jeg er lidt træt. Vågnet kl. 5, så jeg træner nok lidt til noget søvn. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde, så jeg arbejder kun i 3 timer jo, på grund af, at jeg har flexjob, og jeg har en syndrom, og jeg har fået testet på alt muligt, så
men jeg ikke kan arbejde fuld tid og så videre, så det er lidt træt, jeg kan det. Men sådan er det jo. Man skal jo have et eller andet i sit liv, som der gør, at man ikke kan arbejde, eller gøre sådan. Ja, man skal have et eller andet i sit liv, et eller andet, man skal have. Der er et eller andet, man skal have i sit liv, og så er det så mig, der har en syndrom. Så der er nogen, der får jo et eller andet. Så det bliver så mig, der har et syndrom, og så gør jeg sådan, at jeg kan arbejde i fuld tid, og så må jeg lige arbejde lidt, lave lidt YouTube og så videre. Hygge mig med det. Men det skal også passe lidt på med. Så det ikke bliver for meget for mig. Fordi jeg skal også passe min arbejde, så ja. Jeg tjener jo ikke på YouTube så lige nu. I hvert fald, jeg tjener ikke noget på YouTube lige nu, så... vi må se, når det sker, hvis jeg overhovedet tjener noget på YouTube. Det må vi lige se på. Når det kommer til den tid. Men lige nu, så hygger jeg mig bare med at lave YouTube-videoer. Og det ved I, jeg gør, fordi at, jeg var så lidt trist for, at jeg slettede min anden kanal. Så ja. Det er så lidt træt, at jeg slettede min anden kanal. Men det er ikke noget, der gør vi noget ved. Jeg må bare kæmpe mig videre, som jeg gør nu med en masse videoer. Og jeg gider ikke planlægge mine videoer med, at de skal komme den der og sådan noget. Kun hvis det er, at jeg skal noget selvfølgelig dagen efter eller sådan noget. Eller hvis jeg nu skal på ferie eller sådan noget. Så skal jeg lige planlægge nogle videoer på nu eller sådan noget. Så ja. Men ellers lægger jeg bare videoerne ud, når jeg lige kan og når jeg lige vil og sådan noget, guys. Også selvom jeg har lavet video på dagen her nu. Den her video kan måske godt komme ud i morgen, selvom jeg har lavet den i dag. Så sådan noget kommer der til at ske fremover med mine videoer, bare som I forberedt. Så ja, det var da bare lidt om mig også. Så det er mit mad her, som jeg har købt. Det bliver lækker, guys. Og jeg skal nok spise den der sandwich senere, tror jeg. Fordi jeg tror ikke, mit kød det er tødt op. Eller er det? Jo, det kan måske godt være tødt op. Så... Vi skal koteletter i aften, guys. Vi skal nok lave, når jeg vågner engang. Men ja, nu vil jeg tage det her ind i køleskabet og sætte lidt på plads, hvor de skal hen. Fryserne og så det. Så vi ses, guys. I må have det. Husk at like og subscribe og kommentere. Altså, subscribe hernede og kommentere hernede. Vi ses. Hej hej.